lille pause, så er vi nu klar til stævnes sidste fem kampe. Vi starter med en kamp mellem i det røde hjørne fra Voldsmose Boxing, Omar Salim. Og i det blå hjørne fra HAK, Markus P.K. Jørgensen. Kampen kom så helt og skolde, kampen så ramme 3 gange på 1 minut. Og kampleder er Gunnar Rasmussen. Yeah.
飞射到陈二水的欧港。Vinder med dommerstemmerne.